Sammenlægningen af den nye Øst-Vest Kommune bør først ske i 2010, mener Nuuks borgmester. Og fredagen var dagen, da Universitetsparken blev officielt indviet. Sådan blev overskrifterne i denne ugens sidste 1915, og hermed velkommen til. Og lad os lægge ud med det politiske. For her kort før kommunalvalget mener Nuuks borgmester, at de nuværende kommuner ikke er klar til sammenlægningen. Sammenlægningen af Øst-Vest Kommune bør først ske i 2010. Nuuks borgmester Nikolaj Heinrich mener, at planerne for etableringen af den såkaldte Øst-Vest Kommune i 2009 er alt for tidligt sat, da de kommuner, som Nuuk Kommune skal samarbejde med, simpelthen ikke er klar. Kommunerne er ikke parate til de opgaver, som hjemmestyret skal overdrage til kommunerne i 2009. De fremgik, da kommunaldirektørerne og borgmestrene holdt møde for nyligt. Jeg mener, at året 2009 for sammenlægningen af kommunerne burde ikke være fastlagt, da kommunerne ikke er klar over, hvor mange penge, der vil blive overført fra hjemmestyret for løsningen til de overdragelser, som kommunerne skal have ansvar for fra den 1. januar 2009. Borgmesteren mener, at borgerne i de enkelte kommuner er alt for ringe oplyst omkring det kommende magtfulde overgangsudvalg, eller rettere sagt etableringen af den kommende storkommune. Ja, det er rigtigt, at oplysningerne omkring det fremtidige overgangsudvalg, som vil blive valgt, er meget dårligt. Kommunerne ligger jo ikke side om side. Jeg regner med og tror, at borgerne især mangler oplysningsmaterialer til de forestående valg. Vil det sige, at borgerne i blinde vil stemme på en kandidat den 8. april, da de ikke kender til forholdene på de enkelte steder? Ja, det er helt sikkert. Borgerne i Østgrønland kender jo ikke til politikerne i Vest, ligesom borgerne i Vest ikke kender de opstillede kandidater i Øst. Det er klart, at borgerne vil være meget i tvivl, når de skal stemme på en kandidat den 8. april. Det er ønskeligt, at man kendte bedre til de enkelte kandidater, da der er tale om, at de folkevalgte skal forvalte et samlet kommune. Vi tillod os i går at have en lettere sarkastisk indgangsvinkel til spildevandsproblemet med rørledningen for enden af Kujaslabat. Og efter gårsdagens deadline fik vi svar fra den fungerende direktør for teknisk forvaltning, Torkild Lauritsen. Han erkender problemet med rørledningen som kommunens ansvar, og siden i forgårs, da disse optagelser blev lavet, har kommunens folk arbejdet på højtryk med at komme problemet til livs. Da det som 1915 også påpegede i gårsdagens indslag ikke er første gang problemet har været der, arbejder kommunen også i samarbejde med Polar Rajat på en mere langtidsholdbar løsning. Den store nye bygning ved siden af Naturinstituttet har været i brug et stykke tid, men det var først i dag, at Universitetsparken i Limapfik officielt blev indviet. Et enkelt grønlandsk flag blev det dertil, selvom der egentlig var flagstænger nok, på den officielle bidende kolde indvielsesdag. Inden dør var der dog lunt og rart, og det var dagen, hvor byens og landets honoratiorer flokkedes og fik luftet de hvide og en enkelt blå anorak. Landsstyrets imposante monument over sig selv, der nu rummer Grønlandica, Grønlands Nationalarkiv, Journalistskolen, Grønlands Statistik og Ilisimatusarfik, er nu taget i brug. Der var taler, der var skønsang ved Nordisk Koncertkor. Der var kager, en af slagsen, ligesom monstrøs som selve Universitetsparken. Ilimarfik har været 10 år undervejs siden idéens fødsel og er blevet en realitet, ikke mindst takket være støtte fra O.V. Jensens fonde. Det store byggeri stod færdigt sidste år og blev overdraget til landsstyret på den aftalte dag den 16. oktober. Og er nu ifølge landsstyremedlem Tommy Marøs ord Grønlands nye center for uddannelse, forskning, dokumentation og formidling. Og hvis det må være den udfarende journalist tilladt, så var der blandt de mange honoratiores også en vis Lars Lund, som var journalistens første lærer på Handelshøjskolen i København tilbage i det herrens år 1968. It is a small world. Det er tegnestuen Nuuk, der har forestået tilsyn og bygherrerådgivning på Ilimarfik.
Og vanen tro skal vi kaste et blik på weekendens tildragelser i vores by her i den kommende weekend. Og lad os lægge ud med en generalforsamling. Godthåb Bådforening afholder ordinær generalforsamling i forsamlingshuset i morgen lørdag kl. 14. I foyeren og lille sal i Gadoak fejres kvindernes internationale kampdag med forestillingen Kvindernes, Satiren og Sangene, med deltagelse af blandt mange andre sangfuglene Julie Bertelsen, Gimmernak Kelsen og Nina Kreutzmann Jørgensen. Det er lørdag kl. 16. I Gadoak er der også lørdag i tidsrum 11-17 udstilling af kvindehåndarbejde af Savut. Og når vi nu er ved håndarbejdet, så er det også lørdag, men fra kl. 13 til 16 påskebazar i Piasuk, hvor beboerne sælger ud af egne produktioner. Søndag kl. 14 er der dobbeltsproget børnegudstjeneste i Hans Egedes Kirke, hvor musikskolens elever vil synge og vise teater. Gadoak Bio viser i weekenden følgende film. Fredag kl. 21, lørdag 18.30 og søndag kl. 21 science fiction filmen Cloverfield. Er du mere til eventyrfilm, så kan du se Walt Disney-filmen Fortryllet lørdag kl. 21 og søndag kl. 18.30. Og så skal vi endnu en gang opfordre foreninger og andre, der har arrangementer, der kan interessere offentligheden, om at sende os en mail. Adressen skulle meget gerne stå for neden på skærmen. Kystledelsen og hospitalet. Ej, jeg er virkelig ked af det, Henrik. Jeg kan simpelthen ikke tage mig sammen til det. Og så skal vi her på falderebet sige farvel til en farverig person her på Nuuk TV. Vi og du, kære seere, har gennem godt et års tid set ham på skærmen, føre sig frem med varierende hår og skæglængder, klædt ud, og vi mener virkelig klædt ud, i tøj, som slet ikke er ham. Thomas Skruer har forladt os for at søge nye udfordringer, lige nu og her på Østkysten og sidenhen i Danmark. Vi kolleger siger Thomas tak for kampen og ønsker ham god vind og måske på gensyn. Jeg har aldrig prøvet det før. Jeg kan godt indrømme. Shit. Du vinder den ikke mod mig. Skål! Og det var de sidste ord og billeder fra 1915 i denne uge. Den lille redaktion vil tillade sig at holde, synes vi, en velfortjent weekend. Vi kan ses og høres ved igen på mandag, samme tid og sted, men vi kan jo også findes på nettet. Før vi ønsker god weekend og lukker helt, får du meteorologernes bud på weekendens vejr om et kort øjeblik. Og her en vejrudsigt fra DMI's meteorologer. Lørdag, svag til nordlig og nordvestlig vind, 3-8 meter per sekund, vekslende skydække med enkelte snebyer, men også mulighed for lidt sol. Temperatur mellem 15 og 20 graders frost. Søndag og mandag, svag til nordlig og nordøstlig vind, 3-8 meter per sekund, lidt eller nogen sol, men også mulighed for enkelte snebyer. Temperatur omkring 20 graders frost. Dermed er vi nået frem til ugens sidste billeder. Vi har valgt Ingrid Poulsens billede af denne hund som dagens vinderbillede, og vi siger tak for billedet. Ugens flotte vinderbillede blev sendt ind af Kim Lundqvist, og han har vundet et klip hos Max Corner. Han bliver direkte kontaktet her fra Nuuk TV. I næste uge er det billeder af hunde, som du kan sende ind til foto@nuuktv.gl. Det kan være, at du vinder et klip hos Max Corner på fredag. Rigtig god weekend.